Så jeg tager ned til Museum Silkeborg, hvor der er en dag her, hvor det er jernalderdag. Eller hvad kalder I det, Thomas? Jernaldermarked kalder vi det, ja. Og hvorfor har I lavet sådan et jernaldermarked? Jamen det er jo fordi jernalderen, det er det, som Museum Silkeborg først og fremmest handler om. Vi har jo Tollundmanden og Ellingkvinden her i huset, og de er jo verdensarvsberømte. Så derfor så hylder vi Tollundmanden hvert år med et jernaldermarked, og det har vi gjort i 26 år nu. Dorte Træholt, og jeg er på markedet for at vise, hvordan man plantefarver i jernalder og vikingetid. Og man starter selvfølgelig med at have nogle får ude på marken, som man så klipper for at få noget uld. Og så får man spundet uld på en ten. Det er sådan en lille en, det tager jo frygtelig lang tid. Man står og hygger sig med det og snakker imens. Men man vil frygtelig gerne have nogle farver på. Hvid uld er jo ikke særlig interessant, hvis det kun er hvid uld. Så man har fundet ud af, hvordan man kunne farve. Hvis man tager en plante som birk, eller lyng, eller regnfand, eller en plante, der hedder reseda, så kan man lave gul. Og hvis man tager en plante, der hedder krabrod, og graver den op, og tager de små bitte fine rødder, som er i jorden, så kan man lave rød. Og afhængig af temperaturen, og om hvor meget rod man har i forhold til garnet, så kan man ændre på farven. Og den røde her, det er, der er lige så meget rod, som der er garn. Så den er rimelig dyr at lave, men der skal mange rødder til. Og den her, det er så et restbad af den røde. Så bliver det orange. Så har vi den brune her. Det får man ved at tage valnødderne fra træerne, lige så snart de falder ned, og tage det brune, som er udenom selve valnøden. Og det kan man farve nogle fantastiske brune nuancer af. Så har vi den her flotte blå farve. Den er lidt speciel, fordi man skal ikke koge garnet i en gryde. Man skal have sine krigere til at tisse i en krukke. Og så skal man tage bladene fra en plante, der hedder vejt. Der kommer sådan nogle fine blade om foråret. Dem tager man og tørrer. Og så knuser man dem og kommer dem ned i det her mandetis, som helst fra mænd, der har spist og drukket godt som gode, stærke krigere. Og så skal man sælge det i sin møding i en uge, 14 dage. Og så står det og gærer. Kommer til at lugte rigtig dejligt. Og så kan man faktisk lave blå farve garn. Og jo længere garnet ligger i tisset, jo mere blå bliver det. Og man kan så tage for eksempel en gul farve, og så kan man lægge den i urinen bare en kvarters tid. Så får man sådan en flot farve her, hvor der er lidt grønligt og lidt gulligt. Og i dag, der har jeg farvet med egeblade. Og der er kommet to forskellige farver frem. De har været i gryden samtidig, men de har fået en forskellig behandling, før jeg kom dem i gryden. Den, der er blevet grønlig, er blevet bejset med alun først. Og den her, det er fra et andet firma, så ulden har fået en anden behandling, og jeg har ikke bejset den her. Og så har jeg farvet et stykke stof i dag. Og det er også egeblade. Og det var helt hvidt, da det kom i formiddags. Og nu er det blevet sådan en fin grå nuance. Og om lidt, så skal vi have gang i gryden igen. Den er faktisk sat over. Og jeg har birkeblade i. Og det skal så... Så skal det faktisk blive spændende at se, om det kan blive gult, eller om det faktisk bliver lidt mere grønt, fordi det er en jerngryde, jeg farver i. Og jerngryder, de har det med at afgive lidt jern, og så kan man ikke lave gule farver, men grønne farver. Og det bliver lidt spændende at se her om et par timer, om det nu er gult eller grønt, når det kommer op. Og vi har så slagtet nogle får i går, fordi det kræver jo temmelig meget at bespise så mange mennesker, som kommer til sådan et marked.
og der går ikke noget til spilde. Alt skal bruges. Derfor så er jeg ved at koge en dejlig suppe her på underbenene fra fårene. Og de har jo så ikke lige, de har ikke vasket tær på forhånd, så vi skal nok ikke spise suppen. Meningen er, at jeg skal bruge de ben, der er indeni, når det er kogt af. Jeg skal lave bennåle af det, og jeg skal lave spillebrikker. Og hvis jeg er heldig, så kan jeg få en lille gaffel ud af det. Min interesse for at komme ud og være med sådan et sted her, det er... Jeg synes, det er utrolig spændende at lave håndværkene og nørde med det. Og det er rigtig hyggeligt derhjemme. Men så er det også det. Der kommer ikke ligesom noget ud af det. At det er sjovt at komme ud og fortælle noget om det. Og vise det. Og også leve det. At man ikke bare sidder hjemme i sin stue og syr eller farver. Man skal ud og have kontakt med nogen og fortælle nogen om det. Og opleve stemningen. Det er rigtig vigtigt. Det er ren og skær, fordi jeg synes, det er sjovt. Det hele det startede ved, at min søn han ville være vikingekæmper. Så kom han hjem der og sagde, mor, du kan da godt lige nåle binde på sokker til mig, ikke? Du skal bare lige gå på YouTube, så kan du se, hvordan mor. Ja, det er så 8 år siden. Og så har du været med lige siden? Så har jeg jo så været med lige siden og lavet tøj og... Altså alt, hvad nu skulle til, læder ting og garn. Og det her, det er så det sidste nye, der kom med, at jeg farver selv. Ja. Så egentlig så er det jo vikingetiden, der er ligesom min primære periode, som ligger noget senere end jernalderen. Men der er rigtig mange ting, der er ens fra vikingetider til jernalder. Jeg hedder Henrik Hansen, og til daglig er jeg tømrer, og... Jeg har en fascination af jernalderen, fordi at der var så mange fine ting dengang, som på samme måde som værktøjet i dag, jamen, så fungerede det på samme måde som dengang. Og det startede egentlig med, at jeg var vikingetidsinteresseret, og har så bare fået øjnene op for, at jernalderen også har mange gode ting at byde på. Tingene, der ligger på skinnet her, er mange af dem kopier fra jern eller ting. Altså for eksempel sådan et min bedstefars pinalhus her, er allerede en model, som er kendt i jernalderen. Jeg ved i hvert fald, at der er fundet træ i Danmark. Også lavet i taks, ligesom den her er, af et stykke træ. Så det er ikke nogen ny opfindelse. Der er også nogle skeer. Den her, den er fra Illerup Ådal. Den præcise funktion kender jeg ikke lige helt, men jeg synes bare, at skeen var rigtig smuk. Og i og med, at træ og læder er min store passion, så synes jeg, at den skulle indgå i samlingen her. Men værktøjet, som jeg også er meget fascineret af, altså har jo haft en funktionalitet, som var fuldt ud på højde med mange af de ting, som man kan købe i dag. For eksempel filene er også fundet i danske mosefund, som en håndlavet fil, som er lige så fin, som en moderne fil er. Meget af det håndværk, der blev lavet, er jo også fuldt ud på højde med, hvad for eksempel metalarbejde eller sølvsmede kunne, eller kan i dag, kunne de også dengang. Og sådan noget som læder. På Vesthimmerlands Museum i Aars så jeg den her taske og så en konserveringsrapport, de havde lavet om den deroppe, og fik så lov til at tegne den af. Men at man nærmest ligesom en lynlås allerede er opfundet før Kristi fødsel. Helt tilbage i bronzealderen har man også haft samme lukningsprincip på nogle små tasker, der er fundet.
Så det er ikke, det er ikke helt nyt. Men værktøjet ligner jo det værktøj, som vi ellers har i vores værktøjskasser i dag, men det har ikke ændret sig ret meget. Så ja. Hvad er du i gang med derovre? Så er jeg ved at lave en skål, sparende til dem, der ligger hernede på skindet. Og det er jo bare at starte med et stykke frisk træ, som jeg så har hugget groft til. Og så er det... så er det tørret, og ved at det er blevet arbejdet så langt ned i dimensionen, som det er her, så revner det ikke, når det i tørringsprocessen. Man skal bare sørge for at fjerne marven, altså det midterste af stammen, så kan der blive en fin skål ud af den. Og så, nogen har spurgt mig, om jeg solgte tingene, men altså, det er jo primært ting, som jeg bruger til at bytte mig til andre ting hos de andre håndværkere, der er her. Så kan jeg lave noget i træ til dem, og så kan de lave noget i stof eller jern til mig, som jeg ikke selv kan arbejde i. Så det er lidt med at bytte med hinanden og udnytte hinandens ressourcer. Så, men der er stadigvæk lige et stykke vej nu, inden den her bliver færdig. Så nogle gange så... Man skal være tålmodig og øve sig. Så kan vi blive lige så dygtige, som de var i jernalderen. Min interesse stammer egentlig fra, at jeg for mange år siden blev taget med ud og se Moesgaard, krigerne derude på stranden, som stadigvæk er et marked, der eksisterer i dag. Og der var jeg 10 år gammel, tror jeg, og jeg synes bare, at de var så dygtige til at lave deres udstyr, og så bestemte jeg mig for, at jeg ville også have en ringbrynje, som de havde, de der farlige krigere. Så gik jeg hjem og gik i gang med at lave min egen ringbrynje, og har så efterfølgende øget min interesse for det, og gået på biblioteket og lånt bøger, og udvidet netværket med alle de andre, som for eksempel også er her. Jeg startede også med at melde mig ind i en vikingegruppe, hvor at vi kunne supplere hinanden med de forskellige håndværk. Så lavede jeg tilstinger til en pige i gruppen, og hun lavede så tøj til mig, og så kom jeg i gang. Og har nu været i gang i 16 år, og min familie er også involveret i det. Altså min kone og mine to børn er også med. Vi tager afsted som en familie, fordi at det er så tidskrævende, at det er godt, at vi alle sammen har den samme interesse. Og så er det bare udviklet sig igennem tiden med, at vi har fået lavet vores eget telt, og vi har fået lavet vores eget tøj og sko, og hvad der nu end skal til. Og fået en rigtig stor venneflok ud af det også. Med de andre håndværkere, der er lige så nørdede, som vi er, og synes, at det er spændende at interessere sig for jernalderen og vikingetiden. Så, ja. Forstår jeg det rigtigt? Tager I rundt til alle markeder, eller er det bare her? Altså, vi kommer i Ribe og i Bork, Vikingehavn. Voldris har en jernalderlandsby, og... der har været flere forskellige andre steder, hvor vi også har deltaget igennem tiden. Der er Lindholm Høje, der er Moesgaard, og der er alle mulige andre steder. Og det hele er bare spændende, og man møder nogle nye mennesker hver gang, og man ser nogle nye aspekter af håndværket hver gang, man kommer afsted. Selvom vi har været med i mange år, jamen så opdager vi hele tiden noget nyt. Der er altid nogen, der har et eller andet nyt at fortælle. Så fascinationen af det vil ikke lægge sig igen, fordi vi kan bare blive ved. Der er så mange fine ting, som de har kunnet, som jeg synes er spændende. Så jeg skal nok få tiden til at gå. Elisabeth Hvidbjerg, og jeg pilefletter. Og jeg sidder her på jernaldermarkedet og fletter pil.
I jernalderen brugte man kurve til rigtig mange ting. Man havde jo ikke opbevaringsmuligheder, som man har i dag, så kurve var meget brugt, og især pil. Og nok især afbakket pil, som er den, der står over den lyse der. Den er mere holdbar end pilen med bark. Men det, jeg sidder og fletter her i øjeblikket, det er med bark. Og pilen er jo et naturmateriale, som bliver høstet om vinteren og tørret og lagt i blød, før man kan arbejde med det. Og når det er blødt, så kan man næsten lave de utroligste ting, som I også kan se, der står her rundt omkring. Jeg har flettet pil i rigtig mange år, og jeg er blevet inviteret med her på jernmarkedet som en repræsentant for det håndværk, som pileflet er. Og min baggrund er, at det er simpelthen bare en interesse. Det er ikke noget jeg lever af. Det er noget, jeg gør i min fritid. Og altid har gjort de sidste 10-15 år. Jeg hedder Jan Lykke, og har leget smed i 25-30 år, og er egentlig knivmager. Men så en gang om året, så står jeg og illuderer jernaldersmed herinde. Og det vil sige, at i dag der har jeg valgt at smede runer. En lille rune, det hedder en Odal-rune, den kan ses på brystet af mig. Og det er sådan nogle, jeg står og smeder. Og det vil sige, at det er blødt jern, jeg smeder i. Jeg smeder ikke i stål. Fordi at i dagslys, der kan man ikke styre stål. Og nu har jeg lavet øje i den ene ende af den, og nu vil jeg så forsøge at lave et øje, der nogenlunde ligner det i den anden ende her. Så kan man sige, at det er jo grove redskaber til små ting, men det kommer lige så stille alligevel. Du er den anden vej. Sådan. Så har jeg begyndelsen. Jeg har de to øjne. Nu skal den så krydses den vej og den vej, og så skal de krydse hinanden, og så kommer fasongen. Og det vil jeg så prøve, om jeg kan gøre nu. Og det er jo en sjov ting at lege jernaldersmed, fordi i jernalderen, der var smeden faktisk en person, som var lige så uundværlig, som høvdingen var. Fordi hvis man var uvenner med smeden, så havde man altså ingen redskaber. Og hvis smeden han blev helt utilfreds med samfundet, så tog han sin grej, og så flyttede han. Og så havde de ingen redskaber. De havde ingen plovskær, de havde ingen våben, de havde ingen sakse, de havde ingenting. Så han var faktisk en rimelig vigtig person. Og så var han jo også været dyrlæge, ordnet hove og klove. Og han kunne endda trække en tand ud, når det knep. Så han var en ret betydningsfuld person i jernalderen. Og det synes jeg er lidt spændende, at så ydmygt et erhverv kan have haft sådan en betydning dengang. Men så var der også magi omkring smeden. For i smedien, der kunne man ikke blive anklaget for injurier. Der måtte man tage det, der kom, og smeden han fik som regel sagt sin mening, hvis der var noget, der ikke gik, som det passede ham. Men der var ingen, der kunne komme efter ham bagefter, for det var sagt i smeden, så hvis man ikke kunne lide det, så måtte man jo gå. Jamen det her, det er jo sådan en... Det er lidt en tilsnigelse. Det her, det er en middelalder blæsebælg. Den, der står derovre, det er en jernalderblæsebælg, men så kræver jeg en arbejdsknægt, der skal til at trække de to håndtag på skift hele tiden. Simpelthen i en vandrende bevægelse. Men den giver, den giver luft i stød. Den her, det er sådan en dobbeltkammer, hvor jeg bruger den underste bælg til at fylde den øverste med. Og så giver den fuldstændig jævn luft hele tiden. Det er meget nemmere at styre en ensartet temperatur. Så skal vi lige have krøllet det sidste her. Man skal passe på i sniv ikke at tage ved med fingrene, for det er altså varmt, skal jeg lige hilse at sige. Så.
så er der troldekors mere. Og man skal ikke lade sig nar af, at det ser sort ud. Og nu er det ikke varmt længere. Nu skal jeg vende op på håndfladen, så håndryggen er lidt nemmere at se. Så sådan blev det. Hvad bruges den til? Det er troldekors. Det er en gammel rune. Det hedder en Odal-rune. Men overtroen siger, at den beskyttede mig alt dens trolddom og sygdom og ondskab. Så jeg tør ikke tage min af. Og jeg er ikke spor overtroisk. Ja, men jeg har været med til at starte Dansk Knivforening for et par 20 år siden. Og der kom jeg i kontakt med en masse knivsmede, der smed klinger. Og ja. Det er en jernalderklinge, og det er en middelalderklinge. Og det fik jeg jo selv interesse i at begynde at smede. Så fik jeg jo fat i en halv meter jernbaneskin som ammebold til at starte med. Og en gammel grill, som jeg stod i blæs på med en støvsuger, og den smedede jeg min første klinge. Og så gik det over, og så har jeg bygget både den der, og den der har jeg selv bygget. Og så har jeg en smedje derhjemme. Jeg har nedlagt ejendom og hestestallen og lavet om til smedje med fældæs og hele pivetøjet. Og så står der, den her, det er en 50 kilo, jeg kan transportere. Men det er så det, der satte det i gang, så nu har jeg efterhånden smedet, jeg ved ikke, hvor mange knivklinger. Så det her, det er hjemmeproduktion. Og den er smedet af havtand, og den er smedet af kugle, der er stået. Så den sidste her, den er uopslidelig, den store af dem. Og det er jo hele stål, de her. Det vil sige, der er ikke lamineringer, der er ikke foldinger, der er ikke nogen i. Nu skal jeg prøve at finde en, skal jeg prøve at se en lamineret klinge. Den skal jeg lige ned i min taske og hente. Det er mandskniven fra jernalderen i en lidt moderniseret udgave. Men det er to forskellige ståltyper, der er S-svejset sammen til cirka 60 lag. Så er den smedet i kvadrat, altså i firkant i tværsnittet. Og så er den snot, som lang stang, så er den snot, og så kommer mønstret frem. Og hvis man nu følger den, så man siger, mønstret starter her, så er den snot, og så kører det derover, og snot igen, og kører derover. Og på den måde er mønstret fremkommet. Og det er så forskellen på de to lag stål, der kommer frem, når den bliver døbet i syre, når den er højglanspoleret til sidst. Så her er en virkelig en brugskniv. Og det ene, den ene slags stål, mener jeg, er kuglelejerstål, men det er en smed, der hedder Mogens Loft, der har smedet den. En af mine gode venner. Og så er det, valrostand på skaftet og mammutand på skaftet. Så det er min egen. Så det udsprang af, at jeg kom til at kende en knivmager, der synes, det skulle jeg også prøve. Og som gammel håndværker, tømrer, så var det jo sjovt for lov at lege med alle de materialer. Så det er jo alt hårdt træ kan bruges. Dansk frugttræ, æble, pære, blomme, bælle, det er flot træ, bøg. Det er lidt mere kedeligt, for der er ikke så meget spræl i. Men mest med sur birk, en birketype, man får fra Norge, Sverige og Finland. Så det er det, jeg bruger mest af. Og så har jeg smidt lidt økser også. Og ja, den kan der faktisk den er lige her. Et økserblad, jeg smidt for 2 år siden. Og det er også genbrugsstål. Det er en havtand fra en ammoniaknedfælder, sådan en stor, rigtig stor fjer på 25x25 mm i firkant i bunden, og så har vi taget 7 cm af den og så slået ud. Det tog en 4 timer med hånden at banke den til, og så ekstra antal timer på at slibe og polere og gøre skarp. Men den er lige så skarp som en kniv i dag. Så du tager rundt på de forskellige markeder? Nej. Jeg er her, fordi jeg er med til det her. Jeg tror, det er sted mellem 20 og 25 gange, jeg har været hernede. Og det er fordi, hende, der arrangerede det i sin tid, Mette Bundgaard, er kollega, eller har været kollega til min kone. Og hun opdagede, at jeg stod og slog lidt på den metal. Så hun kunne ikke tænke at komme ind og prøve det. Så derfor har jeg været her i alle de år. Og ellers så smeder jeg kun for mig selv. Det her det er det eneste, jeg gør det public.
september, jeg drikker din sidste sol, som dråber af vemods tårer. Jeg lånte din stråle af en falmet viol. Du løber som blod i min år. Nu kom den september, vi længtes imod, med løvfald og solbrændte fod. September.